Var det for meget forlangt, at en af de to tiebreaks i kampen i går mellem Gofang og Wawrinka havde vippet vores vej? Det var det. Åbenbart så meget medvind skulle man ikke have. Bencic ville heller ikke lege med, så for første gang i programmets korte historie kiksede begge kampe. Så nu er der pres på, inden en dag, der byder på kvindernes kvartfinaler. Og hvor vi starter med at satse på Radwanska, som tidligere har givet os gevinst. Nu møder Madison Keys, og Madison Keys er en stærk græsspiller, men hun har været i problemer et par gange allerede i denne her turnering. Hun har været igennem tre sæt, både i første og fjerde runde. Anderledes glat er Radwanska glidet igennem. Hun har endnu ikke afgivet det eneste sæt i årets turnering, og sidste gang hun gled i kvartfinalen, uden at afgive det eneste sæt her i Wimbledon, der endte også med en finaleplads mod Serena Williams. Hun viste også stærk græsform i ugerne op til Wimbledon med både en semifinale i Nottingham og finale i Eastbourne, så formen synes at være helt i top, og så fører hun desuden 3-0 i interne opgør mod Madison Keys. Derfor en satsning på polakken til at vinde til 1-44. Og så dagens høje odds, det bliver en satsning på en tiebreak i braget mellem Serena Williams og Victoria Azarenka. Ved du, hvornår Serena Williams sidst har spillet tiebreak her i Wimbledon? Det var i 2012, da hun mødte trommevirvel Azarenka. Ved du, hvornår Azarenka sidst har spillet tiebreak her i Wimbledon? Trommevirvel i 2012, da hun mødte Serena. I fire af deres seneste syv opgør, altså over halvdelen, har der været en tiebreak undervejs, da de mødtes på grus i Madrid i maj. Blev to af de tre sæt afgjort i tiebreak. Derfor prøves odds 3,75 af. Det var alt for nu. Vi ses i morgen til herrens kvartfinaler.